altså en dejlig capoeira-opvisning, den nærmest dansende brasilianske kampsport, og i øvrigt også underholdning af forskellig slags. Fra den tidligere hospitalsklovn og nu Dine ved kongehusets barn, som au pair-pige, tager rigtig godt imod ham. Au pair-pigen, au pair. Prinsen anmelder læder og tildeler 6 stjerner. Jeg er her så au pair, som er klar med et lille kig på den kongelige menu. Det er en del af det at være en au pair. Det er, at det er min opgave at sørge for, at alle sammen får noget at spise i løbet af eftermiddagen. Og der har vi altså bragt det ind i nogle store tro. Jeg ved ikke, man kan lige se, det er nogle sultne bæster, mange af de kongelige fætter, der er kommet til. Også mange fra de andre lande jo, som har haft deres eget kød med over, som jeg så lige lader bullerkoge en smule. Der kan vi lige se, at en af mine kokkehjælper, der lige går og sørge for, at alle også lige får en lille kage til kaffen her om bagved. Der har været heftig aktivitet i køkkenregionerne hele siden her klokken 12, hvor vi startede op. Der er 300 gæster til spisning. Vi har serveret indtil videre så dejlig pindmad. Og det foregår ved, at vi er to mand med en meget, meget lang pind. Og så kan de kongelige ellers bare gå forløs. Og de er glade, skal jeg hilse at sige. Vi har lavet i år en lidt speciel ting, som prins Henrik har ønsket sig. Nemlig, om vi kunne lave foie gras på en tun. Og det er lige bare et spørgsmål om, hvordan sattens tun til at sætte stille det i akvariet. Og så klemmer vi altså med en trakt simpelthen foder i halsen på den. Og så maser vi den bagefter. Prinsen anmelder boremaskine og tildeler 0 stjerner. Ja, vi fik så desværre vi aldrig. Vi vil gerne snakke lidt mere med au pair. Vi vil gerne snakke med au pair, som desværre, som vi mistede. Han havde ingen hals, au pair. Og det vil vi godt lige have hørt om, hvorfor en familie. Ja, jeg tror, vi har chancen for det, samtidig med, at vi gerne vil vide, kan vi håbe på en lille capoeira opvisning af den humoristiske slags, for han er jo tidligere hospitalsklovn. Er det noget, vi kan regne med, au pair? Ja, jeg er klar til en lille mor-barn opvisning i netop kampsport. Men jeg er lige nødt til at lære at være de næste kuverter her. Så skal jeg være der som en vipstjert. Hvad er der sket med halsen, au pair? Halsen, det er en tragisk ulykke, jeg har været udsat for. Det er i forbindelse med, at jeg har indkøbt en ny pålægsmaskine. og der er det altså lige noget med at få hentet det helt rigtige forlængerledning til sådan en slags. Man skal være passe på, hvis man skal ind og ligge under den. Tusind tak, au pair, som jo er altså au pair-pige. Tak skal du have, og god arbejdsløst. Nu skal vi kigge ind til nu skal vi kigge ind til Drabant gården igen, men netop nu tror jeg, at det er Carl-Mar Møller. Carl-Mar Møller faktisk er kommet på besøg. Carl-Mar, hvor er det godt at se dig. Kommer, du spiller skal på klaver? Klaver, forstår jeg. Det lyder rigtig spændende, Carl-Mar. Ja, godt. Skal vi lade være, eller også vil han spille på klaver? Jeg er ikke helt sikker på det. Kopis! Ja, det kopis, hører jeg det som. Carl-Mar Møller! Carl-Mar Møller går nu ud og spiller ude i forhallen herude. Et nummer, som jeg går ud fra. Altså, han kan jo spille... om ikke han kan stort set spille alt, jo. Han kan jo spille tohændigt plus en ekstra... Ja, det er jo ikke en finger, han benytter sig af til basstonerne, men han kan tone. Nej, lad os sige det sådan. Han smækker penis op på de hvide tangenter, så er det sagt lige ud. Og trækker dem henover. Og det imponerende, det er, når først han har trukket penis ind over de hvide tangenter, så er der stort set kun sorte tangenter tilbage på pianoet. Det, der er interessant, det er, at samtlige de garder, vi ser her, de har faktisk været på kursus hos Carl-Mar Møller for at opnå den indæte stoiske ro, som de har her. De er fuldstændig stivnet. Ja, her ser vi dem. Voksne mænd med fjer i hovedet. Det er altid flot. Carl-Mar Møller har begået en komposition, og ja, han er glad for den nydøbte lille knægt, og vi skal høre det i toner.
God vind. Grupperne...